Så det er altså den arbejdsgruppe, der har siddet i Sundhedsstyrelsen og arbejdet med det her, der er færdig nu? Eller hvad er det for et arbejde, du taler om, der er færdig? Du må spørge Sundhedsstyrelsen om, hvordan det er gået til. Jeg har fået en indstilling, som er lægefagligt begrundet. Det er den, jeg handler ud fra. Og hvem har givet dig den indstilling? Jamen, den har jeg da fået fra Sundhedsstyrelsen, selvfølgelig. Men der sidder jo en arbejdsgruppe i Sundhedsstyrelsen og arbejder på at lave nye retningslinjer for netop fedme- og rygoperationer. Hvorfor venter I ikke på, at den arbejdsgruppe bliver færdig, inden det her det kommer? Ja, det må du spørge Sundhedsstyrelsen om, og hvis du vil have svar på noget vedrørende processer, så er det en god idé at komme før fredag aften. Det vil jeg bare sige. Så er det en god idé inden for almindelig arbejdstid. Så det synes jeg, du skulle stå i. Ja, okay. Det er jo simpelthen din fejl, at jeg ikke kan svare på det, fordi ellers så havde jeg jo let kunne skaffe svar. Ja, men jeg har talt med din presserådgiver. Jamen, du har ikke talt med mig om det. Jeg har ikke talt med mig om det, og nu er jeg altså træt. Er du træt nu? Ja. Nu har du spurgt om det samme 1000 gange. Nej, det er da ikke det samme, jeg spørger. Jo, det gør du. Altså, jeg troede, jeg her viste dig et kæmpe hensyn. Men det gør det også. Og så bombarderer du mig med 25 spørgsmål. Jamen gør det noget, jeg kan ikke rumme mere i hovedet. Nå, okay. Jeg kan simpelthen ikke rumme mere i hovedet, og du har fået dit svar, og du får ikke andre svar. Okay, jeg har da lov til at spørge dig. Nej, du har ikke. Hvorfor har jeg det? Jamen, jeg har lov til at sige, hvor meget jeg er kommet herud. Ja, det er jeg da også glad for, men ja, der er da god tid. Skal vi sige tak for i dag? Jamen, hvis du siger det på den måde, så... Jamen, så lad os da for fanden tage det en gang til. Hvordan synes du, han opfører sig? Jeg kan simpelthen ikke holde dig ud i dag. Nå? Jeg ved ikke, hvad fanden det er for et interview, det her. Jamen altså, sagen er jo den. Jeg svarer så høfligt og pænt, og jeg svarer det, der passer mig. Jamen, selvfølgelig gør du det. Ja. Men jeg kan godt svare det samme igen. Jamen, jeg spørger dig bare, om den arbejdsgruppe er færdig, ikke? Jeg spørger dig, om den arbejdsgruppe er færdig. Jeg skal nok lade være og hjælpe dig en anden gang. Det er faktisk mig, der hjælper dig med at tage en taxa, genere min kone og lave aftaler med domkirken. Jeg ved ikke, hvor meget bøvl jeg har haft med det her. Nu hør her. Og så bliver jeg takket ved et tredjegrads forhør, hvor du spørger om ting, som du fandme kunne have spurgt om i eftermiddags. Line Årsland har ikke haft en chance. Jeg har ikke haft en chance. Jeg skal ind og snakke proces. Pressemeddelelsen. Jeg ved ikke en skid om de ting. Nå, okay. Nej, men så kan du da ringe og sige, at du vil vide noget om det, så kan vi skaffe dig at vide. Jamen altså... Jeg troede, vi skulle snakke om fedmeoperationer. Men det har vi da snakket om. Du har da sagt, du er der kommet af med alle dine budskaber. Nu har jeg nogle ekstra spørgsmål, og så bliver du sur på mig, fordi jeg har det. Ja, for du spørger om proces. Jeg spørger om, hvorfor du ikke venter på arbejdsgruppen. Fredag aften. Jeg spørger, hvorfor du ikke venter på arbejdsgruppen. Jeg anede ikke, der var en arbejdsgruppe. Nå. Så kan jeg ikke svare på, hvorfor der er nogen, der ikke har ventet på den. Det er der et skide godt svar på. Jamen, jeg har da spurgt Line om det. Jeg har da snakket med Line om det. Jeg kender ikke den arbejdsgruppe. Jamen, jeg har da snakket med Line om det for en time siden og 2 timer siden. Jeg kender det ikke. Jeg vidste jo ikke, jeg skulle herud. Men hvorfor har hun ikke briefet dig så? Ved du hvad? Nu er det fandme nok. Nu er jeg sur. Nu er jeg simpelthen sur. Nu er det fandme nok. Jamen, jeg kender ikke den arbejdsgruppe. Nå, altså. Det kan jeg jo ikke gøre for. Jeg ved ikke en skid om den arbejdsgruppe. Jeg troede, vi skulle snakke om sagen. Men det har vi da også gjort. Ja, godt. Så er vi færdige. Hvis ikke du vil mere, så er vi færdige. Jamen, jeg kender ikke den arbejdsgruppe. Nej, men så må du svare det, altså. Det som de... Det har jeg lige gjort. Det har jeg lige gjort. Jeg sagde, hvis du vil vide noget om processen. Men okay. Jamen altså, det er jo dig, der hersker. Jeg hersker du bestemmer. Skid. Jeg bestemmer dig skid. Ja, Jacob Skummager, du er kong Salomon. Værsgo. Du har magten. Du kan svine mig til. Jeg har da ikke og det kan jeg mærke, du vil. Det så spørg. Prøv lige her. Spørg for satan. Okay, så spørg. Ja. Jeg skal i teater for fanden. Så gå i teater. Kan du ikke forstå det? Vicky, du skal sgu da ikke stille op i julekoncert. Når du det humør, skal du da ikke lade dig filme. Det skal du da lade være med. Nu er det anden gang på en uge, at du kan få mig op i det totalt røde felt. Ja, altså... Det er fuldstændig skingrende sindssyge vinkler på sager. Jamen, du må da meget undskylde, jeg er kritisk. Det må du da meget undskylde. Ja, om en arbejdsgruppe, jeg ikke kender, eksisterer. Jeg ved ikke, den eksisterer. Du har selv nedsat den. Den blev nedsat i oktober. Det anede jeg ikke. Jeg har bedt Sundhedsstyrelsen lave retningslinjer, og så går jeg ud fra, at de nedsætter arbejdsgrupper. Men det er jo ikke noget, jeg blander mig i. Den er uafhængig. Ja, den er uafhængig. Ja. Og ved du, hvornår den er færdig med sin rapport? Om det præcis er til marts. Og så spørger dig, hvorfor venter du ikke på, at din egen arbejdsgruppe er færdig? Så bliver du sur på mig, når jeg spørger. Jeg aner det ikke. Jeg aner det ikke. Nå, okay. Jeg aner det ikke. Flere medlemmer af den her fordi jeg ikke fik spørgsmål i tide. Er det ved at tjekke ind, at når du interviewer en minister, så er det rart, at han kan spørge sine folk. Jeg snakkede med din spindoktor om det for 2 timer siden, der spurgte jeg hende. Jeg har lige talt med hende, det nævnte hun ikke. Jeg sagde, hvorfor har du ikke? Hvorfor venter I ikke på arbejdsgruppen? Så siger hun, det er også det, vi har gjort. Det er jo lige præcis anbefalinger for det. Nu er jeg så ophidset. Ja. Og du skal fandme ikke bede mig om at blive interviewet en anden gang. Det skal du simpelthen ikke. Nu kan det simpelthen være nok. Nu kan det simpelthen være nok. Jamen, okay. Nu kan det simpelthen være nok. Snak med hende. Snak med hende. Ja. Hold. Dumme svin.
du behandler mig som lort. Det gør jeg sgu da ikke. Når jeg nu ærligt siger, at jeg ikke ved noget om det. Jamen, så slap dog af, men jeg kan da ikke gøre for det. Jeg forbereder nogle spørgsmål, jeg har spurgt hende om det. Og du forbereder ikke mig på dem? Jeg har forberedt din spindlov. Jeg går derud fra, hun briefer dig for fanden. Sådan er arbejdsgangen sgu da. Jamen, jeg vidste slet ikke, at jeg skulle i fjernsyn. Hun ringer og fortalte mig for en halv time siden, at jeg skulle i fjernsyn. Eller har du sagt, der ringer du selv? Line Årslund, jeg står her med Bertel Haarder. Vi er lidt uenige om noget. Kan du ikke lige ringe på Bertels telefon hurtigst muligt? Ellers så... Jeg er rasende. Jamen, Bertel Haarder, prøv at høre her. Og jeg håber, jeg får en undskyldning fra dig for, at jeg skal interviews om noget, jeg ikke aner noget om. Jeg fik at vide, mens jeg sad og spiste risengrød med min kone, at jeg skulle i fjernsyn. Og så afbryder jeg. Vi skulle have cyklet sammen ind i Domkirken, så får vi lavet hele det her arrangement. Ja. Og så skal jeg fandme stå her og blive behandlet på den måde. Bertel, prøv at høre. Jeg har ikke fået de spørgsmål. Nej, men så skulle du sige til Line så. Nu kan du simpelthen rende og hoppe. Jeg vil ikke snakke med dig nogensinde mere. Og jeg klager over dig. Jeg klager over dig. Jeg klager over dig. Det kan simpelthen ikke passe. Man skal svine sig på den måde. Har du... Og når jeg så jeg sagde til... Ved du, hvad hun sagde til mig? Jeg fik at vide, at jeg stod i fjernsyn. Jamen, hvorfor briefer hun ikke dig? For en time siden. Hvorfor briefer hun ikke dig? Jeg kan sgu da ikke gøre for, hun ikke briefer dig. Det kan da ikke min skyld. Det er derfor, jeg siger, snak med hende for fanden. Jamen, det gør jeg også, men det skulle du da have gjort, inden du kom så. Husk, hvad jeg ikke. Jamen, det... Jeg skal ikke stille. Hun sagde til mig, at den arbejdsgruppe er færdig.